Hej, du er kommet til Mormor Ruths børnetime, og vi vil læse videre i børnenes bibelhistorie. Og vi er nået til kapitel 52c, det vil sige del 3. Og de to sidste gange har vi hørt om en, der hed Biliam, og en, der hed Balak. Kan du huske Balak? Det var den konge, der var bange. Han var bange for Israels folk, fordi det var Guds folk. Og han vidste, at Israels Gud, Herren Gud den Almægtige, som har skabt himlen og jorden, han er en frygtindgydende Gud, og han hjælper sit folk. Og han havde hjulpet sit folk Israel ud af Egyptens slaveri, og igennem det Røde Hav, og igennem ørkenen. Og Gud er mægtig, og ville også hjælpe dem mod deres fjender, og det havde han også gjort. Og nu var kong Balak bange for dem. Det forstår vi godt. Så han sendte bud efter en mand, han kendte, han havde hørt om, som også troede lidt på Gud, men kun lidt. Han var ikke helt med Gud. Han tænkte, hvis han nu fik ham Biliam, som han hed, til at komme og forbande det folk, som var Guds folk, fordi han var nemlig en profet, ja, så kunne det jo være, at de bukkede under for hans, hvis han slog dem i krig. Ja, det var det, han håbede på. Så han sendte bud efter Biliam. Men du kan godt huske, at Biliam, han kom ridende på sit muldyr, og han havde fået at vide af Gud Herren, at han kun måtte sige det, som Gud sagde, han skulle sige. Ikke spor andet. Og så var det, at Gud indskærpede det ved at sende sin engel på vejen og bremse ham. Og kan du huske, at vi sidste uge hørte om det lille æsel, som bar ham? Og hvordan at det så englen, men Biliam så ikke englen, kun æslet. Og æslet ville passe på, at Biliam ikke blev ramt af englens sværd, for han havde nemlig et sværd i hånden. Det var meget farligt. Men Biliams æsel passede på Biliam. Og til sidst så lagde det sig ned der midt på vejen, og ville ikke gå længere for ikke at komme hen til englen med sværd. Og så var det, at Biliam havde slået ham 3 gange. Han havde slået sit æsel 3 gange. Og æslet begyndte pludselig at tale, for Gud gav det lille æsel evnen til at tale. Det var stort. Vi skal være gode ved vores dyr og ikke slå dem. Vi skal være glade for, at Gud har givet os dyrene til at hjælpe os. Her rider han på sit æsel, og æslet fik til sidst lov til at tale. Ja, nu kom han endelig frem til Balak. Og nu skal du høre. Han var kommet frem til Balak, så vi også sidste gang. Og kong Balak havde sagt til ham, her er kong Balak med det røde på, havde sagt til ham, at jeg giver dig alle disse her guld og sølv, flotte gaver, som du må få, når du har forbandet Israel. Men Biliam siger, jeg må kun sige det, Gud siger. Jeg kan ikke sige andet end det, Gud siger. Så må du beholde dine gaver, hvis det er. Det sagde han. Ja. Nå, så sov de den nat. Og så var det, at næste morgen, så hentede Balak Biliam og Biliam sagde til Balak, nu skal du høre, nu var de kommet op på en bakketop, højt op på en bakketop, hvorfra de kunne kigge ud over Israels telte, som var slået op i en stor lejr. Med masser, hundredvis af tusind af mennesker, der boede der. For israelitterne var blevet et stort folk. Og nu var de kommet derop, og så var det, her kommer Biliam ridende, og det er nok Balak, der står her, og så siger Biliam til Balak, du skal bygge 7 altre. 7 altre, og så skal du
ofre nogle dyr på alterne. 7 tyre og 7 væddere. Store dyr. 7 på hvert alter. 7 alter, og så 7 dyr på hvert alter. Det bliver 49 af væddere og 49 af tyre. Store, kraftige dyr med horn. De skulle slagtes på alterne. Hvorfor skulle de det? Det synes Bileam, at Balak skulle gøre. Og Balak, kongen, gjorde det, fordi så håbede han på, at Gud ville høre hans bøn om at forbande Israel. Sikke noget forfærdeligt noget. Må man bede om det? Må man bede Gud om at forbande nogen? Aldrig. Det er helt imod Guds bud og Guds ord. Og Gud hører ikke sådan nogle bønner. Hvis vi beder noget, der ikke er efter Guds vilje, så hører Gud dem ikke. Og Gud hørte heller ikke Balaks bønner, for Balak var en ugudelig mand. Og han lavede de her altre og ofrede de her dyr i håb om, at det var til Gud i himlen, men det var det ikke. Man kan ikke komme til Gud i himlen, når man også tror på afguder, og han troede også på afguder. Han troede på en afgud, der hed Baal. Nej, det kan man ikke. Gud hørte ikke hans bønner. Men han håbede, at Gud hørte hans bønner. Og så sagde han, kom her, Bileam, nu går vi helt op på bakken, hvor du rigtig kan kigge ned over hele Israels folk. Og så var det, at Bileam sagde til Balak, gå du væk nu. Nu vil jeg være alene. Så kan det være, at Gud vil fortælle mig noget. Så vil jeg vende tilbage til dig og fortælle dig, hvad det er, Gud har sagt. Så var det, at han fik nogle ord fra Gud. Og så, det var mere end det, jeg læser for dig nu, for det var et lidt større stykke. Det var ligesom et helt lille digt. Men han vendte tilbage til Balak og sagde det. Og det, som han skulle sige, noget af det, som han skulle sige, var, hvordan skal jeg kunne forbande, når Gud kun vil velsigne? Hvem kan tælle Jakobs støvkorn? Hvem kan tælle, hvor mange mennesker der er i Jakob? Jakob, det var et andet ord for Israel. Ikke også? Det var navnet for Israel. De hed flere navne. De hed Israel, de hed Jakob, de hed Sion, ja, og flere andre navne. Det er Guds folk, der taler om det her. Og så var det, at noget af det sted, hvordan kan jeg tælle Jakobs støvkorn? Det betyder alle de mennesker. Støvkorn, det er bare et lille billede på et menneske. For mennesker er så små som støvkorn i Guds øjne. Sammenlignet med Gud, så er vi så små. Bitte små. Hvordan skal jeg kunne tælle dem? Hvordan skal jeg kunne tælle bare en fjerdedel af Israel? Det er umuligt. De er så mange, og de bliver ved med at være så mange. Så det var det, han sagde. Kom tilbage til Balak og sagde, hvordan skal jeg forbande, når Gud kun vil velsigne? Eller, hvem kan tælle Jakobs mennesker? Eller, hvem kan tælle bare en fjerdedel af de mennesker, der er i Israel? De er så mange, de ikke til at tælle. Så var det, at kong Balak og hans store mænd, her står han og siger det der, og Balak siger, hvad er det for noget? Hvorfor siger du så noget godt noget om Israel? Jeg har jo bedt dig om at forbande dem. Men Bileam sagde, jeg sagde jo, jeg skal omhyggeligt gøre det, som Herren lægger mig i munden. Jeg skal omhyggeligt sige det, som Gud, Herren, putter i min mund at sige. Ja, det er det, jeg skal. Men du kan da i det mindste lade være med at sige noget som helst, sagde Balak. Du behøver ikke ligefrem at velsigne dem, når du ikke vil forbande dem. Men jeg skal sige det, Gud har sagt, jeg skal sige, sagde Bileam. Og så var det, at kong Balak sagde, kom nu. Nu går vi hen til et andet sted. Vi finder et andet sted.
Det kan være, at det er det her sted, der var dårligt, nu går vi hen til et andet sted. Der, hvor du... Her ser du ikke dem alle sammen, men kun nogle få. Og så tog han i stedet for ham op på toppen af et stort bjerg. Det hedder Pisga. Derfra kunne de se mange, mange flere af israelitterne. Der skulle de også bygge 7 altre, og de ofrede igen 7 tyre og 7 væddere, store får og store køer. Hankøer og hanfår. Ja. Men Biljam skuffede igen Balak. Og så var det Biljam sagde, jeg har fået bud om at velsigne, for Herren vil velsigne sit folk. Og jeg kan ikke gøre om på det, det kan jeg ikke. Og så blev kongen skuffet igen. Og så lad dog være med at velsigne dem i det mindste, sagde han. Du kan bare lade være med at sige det der. Men Biljam sagde, jeg skal jo sige, hvad Gud har sagt. Og så var det igen, de kommer, at kongen sagde, nu går vi op til et andet sted. Vi går op til et sted, hvor måske vil Gud forbande dem fra det her andet sted. Og så kiggede de igen ned over Israels folk. Og Israels telte og Israels boliger. Her kan du se nogle telte, ikke også? Og herom er der mange flere. Så gik de op på toppen af endnu et højt bjerg. Og igen byggede kong Balak 7 altre. Ligesom før, han ville gerne behage Gud Herren, for at få Gud til at forbande sit folk. De kunne se alle israelitternes telte spredt ud over det hele. Og endnu mere tydeligt her. Og så var det, at Biljam sagde til Balak, gå du væk, nu vil jeg gerne være alene, så jeg kan høre, hvad Gud siger. Og det gjorde han. Han stod der alene, og så var det, at Guds helligånd kom over ham og sagde til ham, hvad han skulle sige. Og så sagde han disse vidunderlige ord. Han sagde, hvor er dine telte dejlige, Jakob. Dine telte er vidunderligt dejlige. Dine boliger, dine hjem, Israel. Velsignet er de, der velsigner dig, og forbandet er de, der forbander dig. Nu blev kongen Balak rigtig, rigtig vred. Det skulle du da ikke sige. Nu forbander du jo faktisk mig, for jeg forbander jo folket. Det var for, at du skulle forbande mine fjender, at jeg tilkaldte dig, og 3 gange har du nu velsignet dem. Jeg havde ganske vist lovet, at jeg ville betale dig en masse penge, en masse guld og sølv. Men nu har din Gud, Herren Gud, han har hindret, at du får penge, at du får guld og sølv af mig. Han har forhindret det, fordi han ikke har forbandet folket. Så du får ingen løn. Det der får du alligevel ikke. Og så var det, at Biljam sagde jeg måske ikke til sendebuden dengang, at jeg ikke kan sige andet, end det Gud Herren lægger mig i munden. Også selvom kong Balak giver mig alt det sølv og guld, der kan være i hele hans hus, vil jeg ikke gøre det, og kan jeg ikke gøre det. Jeg kan ikke tale imod Gud Herren. Det er umuligt for mig. Så nu drager jeg hjem igen til mit folk, lige om lidt. Men jeg vil advare dig om, hvad dette folk skal gøre mod dit folk engang, om mange år i fremtiden. Og så var det, at han Biljam fremsagde disse her ord. Og det var et profetord om, hvad Israels folk,
hvad der skulle komme fra Israels folk en gang om mange, mange år. Prøv at høre, om du kan høre, hvad det er. Og så skal vi lige snakke lidt om det bagefter. Her står der: En stjerne træder frem fra Jakob, en herskerstav fra Israel. En stjerne træder frem fra Jakob. Det er symbolsk, det er et billede. En stjerne, det er en meget, meget stor person. Han er en stjerne. Stor person. En meget stor person. Den største person, der overhovedet findes. En stjerne træder frem fra Jakob. De kommer fra Israels folk, de hedder Jakob. En herskerstav. En, der styrer. En konge. En herskerstav rejser sig fra Israel pludselig. Det var Jesus, der skulle komme. Han kunne profetere om det, fordi Gud lagde ham de ord i munden, om at mange år senere ville der komme en stjerne, en herlig, herlig mand, en Gudsmand, Messias, Kristus, Herren. Han skulle komme ud af Israels folk. Gud ville lade det ske. Og han skulle være frelser for alle mennesker, som hører med til ham. Og han skulle trampe alt det onde under sine fødder. Det var en profeti, som Gud lagde i Biliams mund, selvom Biliam ikke var en virkelig Guds mand. Kun en halvvejs Guds mand, og det er ikke rigtig godt. Nej, det skal vi høre mere om næste gang. Men Gud lod ham sige disse ord, fordi Gud kan lade et æsel tale. Det kan du godt huske. Gud kunne lade et æsel tale. Han kunne snakke, og Gud kan lade et æsel tale, så kan han også lade en mand, der ikke er helt med Gud, sige det, Gud vil have ham til at sige. Fordi Gud styrer alle ting. Han styrer også de mennesker, som ikke er helt med ham. Det gør han. Det må vi stole på og vide, for Gud er suveræn. Ja, det er et fint ord at være suveræn. Det betyder, at Gud er over alt og alle, ovenover og styrer det. Det er Gud. Han er suveræn. Ja. Hvem kan forbande, når Gud vil velsigne? Er der nogen, der kan forbande, når Gud vil velsigne? Nej, det er der ikke, for Gud er jo suveræn. Du husker måske, at Gud havde udvalgt Abraham. Hvis du tænker lang tid tilbage i vores bibelhistorie, så hørte vi, at Gud udvalgte Abraham og kaldte ham fra det land, han var i, langt borte i Mesopotamien, i en by, der hed Ur i Kaldæa. Og så var det, at Gud sagde, nu skal du rejse til Kanaans land. Og det land, det skal være et land, jeg vil give dig og dine efterkommere. Og I skal være mange. I skal være så mange, som jeg ikke kan tælle jer. Ligesom de var nu. Og det samme løfte gav Gud til Abrahams søn Isak og til Isaks søn Jakob. Så Abraham, Isak og Jakob, de var de gamle patriarker, det betyder fædre, som Gud havde sagt til et stort løfte. Gud havde givet dem det løfte, at de skulle få Kanaans land og bo der om 400 år. Og det var der var der gået den mængde tid nu. Gud er altid trofast mod sine løfter. Men hvorfor Gud valgte Abraham og ville have, at der skulle være en slægt i Israel, det var også fordi, at Gud ville sende sin elskede søn, Jesus Kristus, til at komme her på jorden igennem den slægt. For Jesus var et tip oldebarn til Abraham. Ikke også? Ja.
Gud elskede sit folk, som han selv havde udvalgt. Han elskede dem så højt, at han passede på dem som sin egen øjesten. Det er det, vi har, eller øjeæble, det er det, vi har herinde, som vi passer så godt på. Så godt passede Gud på Israel. Gud så med kærlighed på dem. Også selvom de havde været ulydige imod ham. De havde ikke gjort, hvad de skulle. De havde sagt nej til ham. De havde været sure, de havde været rigtig ubehagelige, og de havde faktisk gjort lige modsat, hvad de skulle. De havde været utro mod Gud. Gud var trofast, men de var utro. De var modsættige mod Moses og Aaron, ja endda mod Gud. Men Guds trofasthed er uendelig stor. Det er ikke bare et ord, vi siger, når vi siger uendelig, så siger vi mange gange, det er uendelig stort. Men når vi siger Gud, når vi taler om Gud, så er det rigtig virkelig uendeligt, så man slet ikke kan måle det. Uendeligt stort. Så stor er hans trofasthed, at vi ikke kan fatte det. På trods af al vores væmmelighed og syndighed, er han trofast mod sit folk. Og han er trofast mod sine løfter og holder dem. Og Guds trofasthed mod sit folk viste han i de profetier, som Biliam fremsagde deroppe på bjerget. At Gud velsignede sit folk. Der står i Bibelen, at dem, der venter på Guds trofasthed, glæder Gud sig over. Ja, dem, der venter på. At vente på, det betyder også at tro på. For vi venter ikke på noget, hvis vi ikke tror, det kommer. Vi ved, at Guds trofasthed kommer. Vi tror på det, og vi venter på det. At han er trofast mod os, som han var mod Israels folk. Han holder sine løfter mod os. Vi vil synge en sang, der handler lidt om det her. Du ved nok, at Israel, han er et land, som også bliver kaldt Jakob i Bibelen. Og det bliver også kaldt Sion. Sion, det er Guds land, Guds folk. Og vi kan godt sige, at det er om Israel i det gamle testamente, og det er om dem, som er frelst ved Jesu blod, både Israel og dem, der ikke hører til Israel i det nye testamente. Fordi i det nye testamente, så kommer også hedningerne med. Det er dem, som vi er. Vi, som ikke er jøder. Vi, som ikke er Abrahams efterkommere. Vi er hedninger. Men Gud har taget os med ind i sit folk. Så vi må godt tænke på Sion som vores. Som værende os, som tror på Jesus. Os, som tilhører Jesus og er frelst ved Jesu blod. Vi vil synge den her sang om Sion. Og Sion står hegnet. Der er et hegn rundt om Sion af bjerge, fordi Gud passer godt på det. Og alle fjenderne, de bliver slået tilbage, ligesom Biliam og Balak blev, fordi Gud vil velsigne. Alle dem, som gør modstand, bliver slået tilbage, fordi Gud passer på sit folk. Og Sion er skønt, fordi Gud elsker det og passer på det og bevarer det. Sion hegnet står bag bjerge, Sion i Guds hånd så tryg. Alle fjender slås tilbage, om de alle modstand gør. Skønne Sion, hvor Gud passer godt på dig. Skønne Sion, hvor Gud passer godt på dig. Dine telte er så skønne, dine hjem og Israel.
står så smukt på rad og række, som en kæde palmetræ. Så velsignet Israel. Så velsignet Israel. Se en stjerne i det fjerne, træder frem fra Israel. Herskeren og Israels konge, han skal trampe fjenden ned. Guds Messias, det er ham. Guds Messias, det er ham. Ja, det er Guds Messias, som kom fra Israels folk. Han blev født af en jomfru. Han var barn af jomfru Maria, men han var Guds søn. For det var Helligånden, der havde fået Maria til at være medbarn. Så det var Helligånden, Gud Helligånd, der gjorde, at Maria skulle have og føde lille baby Jesus. Så hans far var Gud i himlen, og hans mor var Maria på jorden. Så han var Gud og menneske. Og det var ham, der kom for at forløse Israel fra deres synder. Og vi hørte jo, at Gud var trofast mod Israel, selvom de var utro mod ham og vendte ham ryggen hele tiden. Og Gud er stadigvæk den trofaste Gud, også mod os, når vi synder mod ham, når vi vender ham ryggen, der som vi bekender vores synder og tilbeder ham ved tro på Jesus Kristus, så bevarer han sin troskab mod os. Og det skal vi tænke på i det bibelvers, vi skal høre nu. Det står i salme 147 og vers 10-11. Og se, her er salmernes bog, og vi er herhenne. Og så skal vi læse, hvad der står der. Der står nemlig, at Herren, vi skal lige kigge rigtigt her. Først står der, at Herren bryder sig ikke om hestekræfter. Han bryder sig ikke om hestens styrke. Og Herren glæder sig ikke over menneskets muskelkraft. Han glæder sig ikke over vores muskelkraft og alt det vi selv kan gøre. Det glæder Herren sig ikke over. Hvad er det så, han glæder sig over? Men han glæder sig over dem, der frygter ham, og som venter på hans trofasthed. Så det er det, Gud glæder sig over hos sit folk. Det er, at vi venter på ham. Det betyder tror på ham. Vi ved, det vil komme. Når vi venter på noget, så ved vi, det vil komme, ikke også? Så er det ikke noget, vi ikke tror kommer, men vi tror, det kommer. Og vi tror, at Jesus ville komme og kom. Og han er vores frelser og vores Messias. Han er Gud Immanuel. Gud med os. Og det var det store ved Israels folk, at de skulle få lov til en dag at føde Jesus barnet, som er vores frelser. Det vil vi takke for nu. Og kære Gud i himlen, vi takker dig, fordi at ingen kan forbande, når du vil velsigne. Og vi takker dig for, at du er trofast mod dit folk, og at du elsker og glæder dig over os, når vi venter på dig. Ja, og når vi frygter dig. Og når vi ikke regner med vores egne kræfter og vores egne evner til at søge dig.
Men vi påkalder dit navn om at give os at frygte dig og vente på dig og tro på dig. I Jesu navn. Amen. Så siger vi tak for i dag, og må Gud være med dig, til vi ses næste gang. Hej hej.